Øj, hvor er det tæt på! Thomas! Hva? Til dem? Ja. Okay. I har også et rigtig godt hold. Ja, de er sådan nogenlunde, ikke? Ja. Mod den. Det er okay, se! Ja! Yeah! Sådan der! Dejligt se! Godt fuldt op, Jay! Kom så og se. Ja, se! Godt fuldt til dem! Kald på den! Det er lige over, Han kommer derude. Godt, Jake. Godt kørt med, BV. Nej! Afsted, Asbo, kom! Ja, det er godt kaldt, to. Gør dig fri, Asbo! Gør dig fri! På målmanden. Peter, ned bag. Ned bag, Peter. Lasse, kom her en gang. Kom her, Lasse. Det er en hård bakke, bakke, bakke. Og vi skal med. Der kan skydes. Skyd, skyd, skyd. Sådan. Godt, Bjarke! Kom på krop! Jeg tror på, at vi kan være på skuret igen, drenge! Kom så! Godt taget, Carl Johan!